person har hjertestop, hvis han er bevidstløs og ikke har normal vejrtrækning. Når du har konstateret hjertestop og ringet 112, skal du give hjertet lungeredning, til ambulancepersonalet kommer frem og siger, du kan stoppe. Introduktion til automatisk ekstern defibrillator, en AED, ofte benævnt som en hjertestarter. Effekten af selve hjertestarteren kan øges, så frem til en person har en grundlæggende viden om, hvorledes en hjertestarter virker og hvordan den anvendes. Denne viden om og færdighederne i anvendelsen af hjertestarteren kan erhverves på kort tid og vil blive gennemgået i denne video. En hjertestarter er et apparat, der kan afgive et kontrolleret elektrisk stød og dermed genoprette den normale hjerterytme. Dog skal man ikke blive overrasket, hvis ikke en hjertestarter tilråder stød hver gang, der kan nemlig være tilfælde, hvor hjertet ikke skal stødes. Dette vil hjertestarter automatisk analysere og give besked om. Alle personer, såvel voksne som børn, kan med ingen eller minimal uddannelse i brugen af en hjertestarter som udgangspunkt anvende en hjertestarter sikkert. Det kræver kun tre handlinger. Åbn hjertestarteren, tænd hjertestarteren og følg hjertestarterens anvisninger. Der er mange forskellige typer hjertestarter i Danmark. Det de alle har til fælles er, at de har en tænd- og slukknap, en knap til at støde med, og at de kan guide dig igennem hele processen, herunder hvordan der sikkert afgives stød med hjertestarteren. Når du ringer 112 for at alarmere om hjertestop, vil 112-vagtcentralen ofte have et system, der sørger for, at der bringes en hjertestarter til dig. Nærmeste hjertestarter kan findes på hjertestarter.dk Våd brystkasse Hos nogle personer kan brystkassen være våd, eksempelvis på grund af sved eller efter at være reddet op af vandet. Aftør hurtigt brystkassen, før elektroderne påsættes. Behåret brystkasse en behåret brystkasse giver sjældent anledning til problemer med påklæbning af elektroderne. Det kan blive nødvendigt at klippe eller barbere dele af de behårede områder for at opnå god kontakt mellem hud og elektrode. Undlad rutinemæssig barbering, det spilder kostbar tid. Plaster. For at sikre god kontakt mellem hud og elektroder, fjernes plaster og andet materiale fra personens hud. Nogle personer kan have medicinafgivende plaster på brystkassen. De skal fjernes. De kan give anledning til gnister eller forbrændinger under stød. Pacemaker Nogle personer har en pacemaker. Denne er normalt synlig under huden på brystkassen lige under kravbenet. Nogle gange er de placeret under det højre kravben i stedet for som normalt under det venstre kravben. Elektroderne må ikke placeres oven på pacemakeren, men placeres der under eller ved siden af. Smykker Fjern enhver form for metalsmykker, der kan komme i kontakt med elektroderne. Elektroderne bør ikke komme i berøring med fastsiddende smykker, inklusiv piercinger. Det er ikke farligt at bruge en hjertestarter.